Okay, jeg vil lige prøve at lave en hurtig gennemgang af Project Spark beta-version. Det er jo altså et spil, hvor man kan sige, man kan bygge baner, og det er i virkeligheden en del af spillet, det er det her med at kunne bygge baner. Der findes flere forskellige måder at gøre det på, så det er lige det første, jeg kigger på her, det er, hvordan man kan selv gå i gang med at bygge baner. Først er der en lidt sjov funktion her, der hedder Crossroads, som fungerer på den måde, at man tager nogle beslutninger om at lave en verden. Og det i sig selv, det kan man sige, det er en slags spil, men når man så har valgt de her ting, så har man faktisk skabt et lille spil, som andre også kan spille. Ja, der er forskellige ting, man kan ændre på her. Det er det samme som hvis man... den her funktion findes også, hvis man bare skal starte en ny bane. Men her kan jeg ændre forskellige ting. Nu tager jeg egentlig bare lige standard indstillingerne. No, aim for the stars. Ah, Spark. What a picture you paint. Splendiferous forest? Så er der her blevet puttet noget landskabs hvad hedder det, maling på. Og her har man altså mulighed for at vælge noget andet, men læg mærke til hernede, der skal man altså, man skal købe det her, den funktion, hvis man skal gøre det. Så i første omgang, så lader jeg lige nøjes jer med standardudgaven. Skoven. Og så er der lige lidt indstillinger, vi kan ændre på her også. Jeg siger, det skal være morgen. Prøv lige at vise her. Vi kunne også vælge at sige en af de andre indstillinger her. Sort og hvid. Jeg kan meget godt lide den her, der hedder Desaturated, altså hvor der ikke er så meget knald på farverne. Sådan. Og her i starten af beta, der er der altså kun mulighed for at vælge et eventyr, adventure spil. Så den vælger jeg. That might be rewarding. Where does your hero call home? Hvor skal vi starte? Lidt forskellige at vælge med. Nu vælger jeg den her. And where is paradise found? Hvor skal jeg placere den henne? Det kan man altså, det har man lidt frihed til her. Ja, skubber den lidt rundt. Så det skal være herovre. Og trykker ja. Og så er den her del af spillet, der hedder Crossroads, den er så lavet, så der bliver bygget flere forskellige andre ting op. Så man bestemmer sådan set bare én ting, og så er der nogle andre ting, som er indbygget i det. Her kan vi igen vælge lidt om, hvordan det ser ud. Det er nu ikke noget, der har så stor betydning. Og hvem skal så være helten? Hende her rangeren, eller en goblin? Og det kan vi så lige prøve at vælge nu her i det tilfælde. Og så er der altså quest-elementer, missionselementer bygget ind i Crossroads. Ja. Så der er lidt beskeder her rundt omkring, men det er jo så også på den måde, man kan bygge sin egen bane op senere hen. Så her får man sådan lige lidt en demonstration af, hvad der er muligheder. Tryk space for hop, dobbelt hop, og så videre. Forskellige måder at angribe. Her havde jeg også et kast.
Okay. Så man kan løbe rundt og lave forskellige ting her. Der er et eller andet her, jeg kan gøre. Trykke F. The plot thickens. What will be built here? Do you want? Yeah. Så det her med, at man altså egentlig kan bygge altså bygge undervejs i en bane, man bygger, det vil altså også være en mulighed, at man aktiverer forskellige ting, der så bliver bygget undervejs. Så kommer der en lille dialog her, og læg mærke til, hvordan skærmen er gået i. At den sådan ligesom kører i bred format, og jeg har nogle ting at vælge med, om jeg kan svare ja eller nej til det her. Trykker R. Jeg er klar. Og så ser det ud som, at vi lige pludselig er under angreb. Vile goblins? Yeah. A brazen band of bandits? A pack of squirrels? Ja, yeah. Det er ikke det hele, der er aktivt, så jeg vælger banditterne her. Det er fjenderne. Kommer nogen og ødelægger. Så nu skal jeg sikkert ud og kæmpe. Yes. Victory is ours. Ja. Og sådan kan man altså fortsætte her. Det er i virkeligheden altså kan man sige en bane, der er skabt af udviklerne af spillet. Og det er meget sjovt, fordi det er sådan lige en demonstration af, hvordan man kan bygge baner. Jeg hopper ud her, trykker exit. Igen så er jeg inde i create, der er selvfølgelig også play. Men i create, der kan jeg vælge at gøre det, som jeg gjorde før, altså en world wizard. Der er også tutorial, world wizard. Er på samme måde som da jeg startede Crossroads, hvor der sådan altså ligesom er skabt et spil. Det er der ikke her, men der har jeg altså mulighed for at lave en masse forskellige indstillinger. Ja, jeg tror faktisk lige at lade det første af det her blive som det er. Og så igen her, jeg kan vælge en tom verden, så skal jeg selv male det hele. Jeg kan også vælge at sige, at jeg bruger den, der er her i spillet. Og så kan jeg ændre på nogle ting, for eksempel, hvor skal sneen starte, kan man sige. Hvis jeg siger, jamen, at der skal være noget mere sne på toppen her, så burde det sådan set komme sådan her. Det er lidt sjovt, at man kan lynhurtigt skabe en bane, som er dynamisk. Morgen, aften, jeg ved det, morgen igen. Noget med styrke, hvor solen er, og så var der det her med den her. Det her filter kan jeg rigtig godt lide. Så skal jeg så vælge her, hvad jeg gerne vil starte min figur, hvordan den skal starte. Ja, og lad mig da starte med hende her. En anden sjov detalje i Project Spark, det er, at man kan altså, vi kan godt lave bittesmå figurer, vi kan også lave sådan en standard størrelse. Jeg vil lige prøve at demonstrere lidt senere. Og så står der oppe i hjørnet, det er måske det selv, lægger man ikke lige mærke til. Hvor skal ens helt starte banen, kan man sige. Så tager jeg fat her, og så skal jeg prøve at se, om jeg kan bevæge mig derud, hvor jeg gerne vil have, at den skal starte. Her.
ude ved kysten. Sådan. Og hvilken type? Hvilken type skal det være? Sådan. Nu er jeg igennem første del her, som egentlig er, altså som er World Wizard, og så har jeg skabt en verden. Og det er fint nok, men meget spild er der ikke i det endnu. Men altså, verden er skabt. Ja, dynamisk. Flot. Nu går jeg ud, og så trykker jeg, det jeg var inde i her, det var selve spildelen. Men der kan man jo selvfølgelig hoppe frem og tilbage mellem spil og redigere i banen. Så nu er jeg i redigeringsdelen. Og der har jeg forskellige muligheder igen. Altså selvom det er World Wizard, jeg har brugt til at skabe selve banen, så kan jeg altså stadigvæk så kan jeg gå ind og ændre på, hvordan det ser ud. Jeg kan lave forskellige ting. Jeg kan blandt andet male her, hvis nu jeg vælger at sige, at jeg vil gerne lave en sti af et eller andet andet materiale her. Se, måske var det sådan her, jeg ville have lavet. Jeg kan også selvfølgelig gå ind og se, hvad jeg har af muligheder her. Der har jeg en, som jeg gerne vil vælge. Det var vist den, jeg havde før os. Sådan der. Det er tilbage i pilen. Og så kan jeg jo sådan set bevæge mig rundt og sige, jamen der sker et eller andet interessant, når man følger den her sti. Det man måske lige lægger mærke til, der skete nede i bunden, det var, at af skærmen der kommer sådan en farvet linje. Og det er fordi, at der faktisk er en meget effektiv fortryd-funktion, eller fortryd. Og det er rigtig fint, at man kan... Man kan faktisk her, så kan man køre tilbage og så slette de sidste ting, der er sket. Men, jeg var egentlig meget godt tilfreds her. Ja. Og så kan man selvfølgelig placere dels fjender og ting. Så nu trykker jeg herovre i props. Så har jeg et standardhus, jeg kan smide ind. Så er det lige der. Her kan jeg vælge mellem de forskellige ting. Jeg kan vælge forskellige figurer. Ja, det kan være, vores heldinde skal møde en fyr herhenne. Sådan der. Og når jeg så går ind og kigger her på ham, så er han udstyret med en hjerne. Det er meget godt. Og den står lige til sådan noget, der hedder en Wandering Villager. Og så det kan vi prøve at se, hvad er det egentlig, der sker med den. Men der er en hjerne simpelthen bygget op af en hel masse forskellige ting, som kan være super svære at overskue. Altså der er forfærdelig mange indstillinger i det, og det tror jeg måske er både er forsen ved det her, men det er absolut også kan være lidt en ulempe. Men der er masser af indbyggede hjerner, eller man kan vælge på en liste forskellige hjerner. Meget sjovt. Vi prøver lige at se, hvordan spiltester er lige her. Hov, der er en sti her. Meget heldigt, at der ikke kommer nogen fjender endnu. Ah, den sti er ikke helt tilfreds med, den går sådan på skrå her. Det er ikke så naturligt. Det kan være, jeg skulle have jævnt det lidt ud, men det kan jeg så gå ind og ændre på. Han går rundt der, og der er markeret, at jeg måske kan et eller andet med ham. Og så siger han noget til mig. Og det er så det. Det kan man selvfølgelig bygge ind i, at der skal ske nogle andre ting. Der kommer det en, og den er altså blevet placeret, fordi man valgte skov som verden. Jeg trykker Escape og trykker Edit igen her. Og så kunne det måske være en idé at... Ja, vi skal have placeret nogle fjender. Så jeg kan vælge at sige, at der skal placeres et par goblins her.
Og hvis jeg er tilfreds med sådan som en goblin er her, så vil det være måske fint at klikke her. Tryk hernede på indstillinger. Masse forskellige indstillinger, men der er blandt andet også klon. Så nu kan jeg lige hurtigt lave en flok af de her, som er herovre. Sådan der, tryk escape, så kommer jeg ud af det. Det kunne måske også være sjovt at tage en. Det står et lidt andet sted. Og så vil jeg lige gå ind og kigge i den her. Og så er en af de ting, som jo altså også er lidt sjovt, det er, at vi bestemmer selv størrelsen på det. Så jeg kan jo lave en, der er kæmpestor her. Ret skræmmende at møde sådan en. Indtil videre, så er der det, der ændrer på, og det er egentlig meget sjovt, det sker, at når han går, så vil det være sådan nogle store, tunge, langsomme skridt. Altså vægten af, af ham, det bliver ændret. Men ikke nødvendigvis, hvor meget health han har. Hvis vi går ind og kigger her i Properties, så under Combat, så er der for eksempel her Health Defense. Maximum health på 40, starting health, det er altså ikke forfærdelig meget. Så som han er der, så er han ikke en farlig, en særlig farlig fjende. Skal vi lige kigge på de små, der er hernede. Der. Properties. Combat. Her. I kan se, det er det samme. Så de er altså ikke svære, eller han er ikke, den store er ikke sværere end de små. Men det kan man altså ændre på, hvis man vil. Lad os lige prøve at lave en spiltest. Hvad sker der, når jeg møder de der? Jeg er ikke sikker, at jeg kan komme op til ham, den store. Han er derovre bagved et eller andet sted. Nå. Der er nogen, der har opdaget mig. De begynder allerede at angribe. Og nu skulle jeg jo selvfølgelig lige have haft en bue. Det havde været godt, fordi de skal have forholdsvis mange tæsk før. Har jeg noget magi? Prøv lige at se, om jeg har. Det er ikke indbygget i den her, som jeg har her. Men det går nu meget godt med at vil klare de her. Selvom de skal have mange slag. Så selvfølgelig et svær eller noget andet, det ville være fint, hvis jeg byggede det ind. Og det skal jeg jo bare ind og lægge ind i min verden. Ja. Ja. Alt i alt så fungerer det rigtig godt, de her ting, jeg har vist nu her. Nå. Noget af det, som jeg umiddelbart synes fungerer knap så godt, det er, at det faktisk er temmelig svært at, at bruge de her forskellige ting, man har til at bygge verden med. Nu har jeg jo startet med sådan en her, som er altså som en world wizard skabt her. Men jeg kan selvfølgelig også gå ind og tegne videre på det her. Og det er meget fint. Det bliver stadigvæk sådan dynamisk. Det der er problemet, det synes jeg, det er, at for det første, så alle props de flytter sig altså alt efter hvor overfladen er, og sådan lige umiddelbart så ser det jo rigtig godt ud, men det betyder også omvendt at man kan ikke placere noget og så ligesom lade noget landskab gå ind over nogle ting og sådan noget. Så i virkeligheden så skal man åbenbart gøre rigtig meget ud af at have skabt sin verden inden man går i gang med at placere props. Altså, nu skal jeg lige prøve at se her. Smooth. Jeg kan sørge for, at de her toppe ikke er så spids og sådan noget. Men altså, meget gode muligheder her, hvis man sådan er tilfreds med en meget dynamisk verden. Men man løber altså ind i nogle ting, som...
Det var da pokkers, det er så svært at skabe det. Hvis jeg for eksempel skal bore en tunnel ind igennem noget, det kan faktisk være rigtig svært at sådan ligesom få lov til at gøre det lige der, hvor man gerne vil. Så jeg synes, der er noget, der absolut kunne forbedres i forhold til at lave og male verdener her. I hvert fald når jeg sammenligner med Game Globe, så havde jeg meget mere styr over, hvor jeg kunne male og gøre ved der. Men altså, det ser godt ud. Ingen tvivl om det, men lidt frustration over, at det faktisk, at man ikke har fuldstændig styr over, hvad der sker. Og lige sådan, så synes jeg faktisk, og altså det jeg har at bygge med af props, der er noget herovre, der hedder assemblies, og det er rigtig fint. Der er ikke så mange af dem, der endnu har fået et ikon, og det kræver det sådan set, for at man kan gøre det ordentligt. Men hvis jeg går herhen, så er der nogle forskellige huse her, jeg kan vælge, og det er rigtig fint. Det skal der altså være. Ellers tager det alt for lang tid, hvis man skal bygge husene op af stumper, som man kan finde herinde. Og i virkeligheden så er husene, som var her, som jeg viste her, de er bygget af stumper, som kan findes herinde. Den her, for eksempel, standardhus er bygget af tre af de her, der sådan er sat sammen, og nogle forskellige andre ting, der er puttet på. Og det er rigtig fint, at der er muligheden for det, men hvis man skal gøre det fra bunden af, så bliver det simpelthen for omstændigt. Så tager det for lang tid at bygge en bane. Og lidt også på samme måde, så synes jeg, at det der med, at jeg kan gå ind og ændre alt muligt i spillerens eller i figurens hjerne her, det er rigtig fint, man kan det, men det er også bare noget, som lynhurtigt kommer til at tage rigtig meget tid, og man tænker, ej, hvorfor skal jeg tage stilling til det her, kunne den ikke bare gøre det automatisk? Hvis jeg nu gør det her, nu har jeg den her, hvis jeg går ind her og beder om at få puttet en anden hjerne i, altså jeg kan godt slette det hele på en gang, jeg kan også gøre det her, så kan man se nogle af de forskellige, der findes. Jeg skal lige se her, om jeg... Kunne jeg få ham til at være healer? Det kunne jeg være meget skægt. Eller ledig villager. Nu prøver jeg lige det her. Follow healer. Sådan her. Og så er hele hjernen på ham altså blevet skiftet ud nu her. Og så burde han opføre sig lidt anderledes, når jeg går ind. Altså, det er rigtig godt, og det er rigtig fascinerende. Nu kan I se, at jeg kan slet ikke kende min vej, fordi jeg har ændret på landskabet. Det er godt nok. Ja, han siger, I'm here to help. Og hvis nu er jeg lige er heldig, så begynder han faktisk at følge efter. Og hvis jeg bliver skadet, så vil han formentlig også komme og begynde at helbrede mig, hvis han kan. Det burde han nemlig kunne. Ja, som sagt, det er beta det her, og det ser jo meget godt ud. Rigtig godt faktisk. Flot stil, synes jeg. Det er jo sådan fantasy-stil det her. Men jeg har, når jeg går ind og trykker edit her, så har jeg altså heller ikke forfærdelig meget andet at vælge imellem. Vi kan lige prøve at kigge på... ja. Jeg føler mig lidt låst af de her ting, altså jeg kan gik i gang med på et tidspunkt at forsøge at bygge et slot, og det kan man godt, men det er, ja, det, tingene er meget skæve, og det, ja, det bliver i hvert fald ikke, det bliver ikke sådan, sådan naturtro, det bliver meget krøllet bygninger og sådan noget, det er meget sjovt, men jeg kan godt savne lidt mere, som var lidt mere naturtro. Også selvom jeg gerne vil lave fantasy-verdener.
Jeg går lige ud af det her, og jeg trykker escape, går ud her. Nu kan jeg vælge at gemme. Lad mig lige gøre det. Og her har man altså mulighed for at gemme og udgive. Det synes jeg ikke, det er værd lige nu, men jeg kan trykke gemme her. Sådan her. Trykker exit. Og så tilbage her. Empty World, det kan man selvfølgelig også, når man skal bygge. Start helt fra bunden af. Der er placeret en figur inde i. Og jeg tror, det er ham, der hedder Adventurer. Han har lidt forskellige ting her. Han kan kæmpe, og hvis man finder et sværd eller putter sværd ind, så kan han også håndtere det. Og igen, hvis jeg går ind i props, trykker på ham, så har jeg mulighed for at ændre på, hvad det er for en hjerne, det er. Third person adventure. Jeg kan lynhurtigt ændre det til first person shooter. Og når jeg trykker test banen her, så er det altså på den måde, jeg oplever verden. Ja. Jeg trykker lige exit her, og jeg har ikke behov for at gemme den. Sidste ting, jeg lige vil vise, det er, fordi man... ja, der er mange ting, som jeg ikke har adgang til endnu, fordi man skal være i et bestemt level, før jeg må begynde at bygge med det. Og når jeg så har fået det, er kommet i det level, så skal jeg også købe tingene. Men hvordan gør man så noget for at stige level? Det er egentlig en meget sjov, synes jeg. At der findes herinde, der findes sådan nogle challenges, nogle udfordringer, daglige challenge, nogle milestones, det er altså for eksempel, har jeg brugt, hvor lang tid har jeg skabt, eller hvad hedder det, modelleret min bane, det kan man gå ind og ændre i her. Men der er sådan nogle daily her, som kan være meget sjove at gå ind og kigge på. Altså okay, i dag, når jeg har roteret 5 forskellige rekvisitter, jamen så får jeg den her, så får jeg altså lidt XP for det, og jeg får lidt mønter for det. Og nogle af dem er meget sjove, fordi det sådan er, eller mange er faktisk rigtig gode, fordi det sådan er udfordringer, der gør, at man går ind og roder i de her forskellige hjerner og sådan nogle ting. Så det synes jeg, det er et rigtig fint system, det her. Ja. Der er en hel masse her, jeg har klaret. Milestones. Men altså, så på den måde er der mulighed for at tjene XP, og ellers også ved at spille andres baner. Ja. Og det synes jeg måske lige er lidt svaghed. Nu skal jeg prøve at se her. Jeg trykker i play. Ved beta er altså lige udkommet, og der er ikke så meget at komme efter endnu, men trods alt så er der nogen, der har, og der er også alfa-spillere, der har bygget en del baner og sådan noget. Ja, den henter det lige over nettet. Dynamiske lister. Ideen er egentlig meget god, men altså indtil videre så har jeg set utrolig lidt, som har været fedt at spille. Altså der er ikke rigtig kommet noget sådan god kvalitet ind endnu. Det må forhåbentlig komme. Ja, så er der nogle Team Dakota, altså udviklerne bag, de har også lavet nogle. Og der er absolut nogle spændende imellem. Jeg kan godt lige tage den, sådan en som Swansong her, synes jeg er bygget utrolig flot. Se, der kommer noget her. Når den spiller, som har bygget banen, har brugt nogle af de props, som jeg ikke har adgang til endnu, så kan jeg ikke umiddelbart spille banen, medmindre jeg bruger noget af min spark-tid. Jeg har 40 minutter hver dag, det har alle spillere. Og når de så er brugt op, jamen, så kan man ikke spille mere, medmindre man køber sig til mere spark-tid, spark-power. Så, men jeg kan altså gå ind her og vælge at sige, jamen den skal jeg spille den her.
Og så kommer der lige med en advarsel igen, at det vil altså begynde at bruge min sparktid. Ja, meget flotte grafiske effekter, synes jeg. Det her med, at man kan lave... altså, man kan sige, at der er stillet skarpt på noget i forgrunden, og længere væk er det usynligt. Det er en fed effekt, og mange gode ting i det. Det her det er bygget op som et sådan et japansk... roleplaying. Yes. Prøv at følge med herind. Oppe i hjørnet kan man se, at tiden tæller ned. Jeg har altså 40 minutter i dag til at spille andre baner. Men det er meget rigtig fint, at man... altså, virkelig fed grafik, synes jeg. Og det her med, at man i virkeligheden selv kan skabe sit brugerinterface. At vi har et billede af figuren nede i hjørnet, og at vi har en eller anden form for inventory. Og fordi det er et roleplaying, en RPG, så er der også selvfølgelig en måde at stige level og sådan nogle ting. Så lad os lige kigge på, hvordan kampen er bygget op her. Der er en her, som måske ikke er så venlig. Jeg går tæt på ham, og så kommer vi ind i sådan en kampscene her. Og det synes jeg, det er, kan man sige, det er jo noget af det fede ved Project Spark, det er, at man kan skabe den her type spil. At man kan lave sådan noget rollespil som det her. Men der er ingen tvivl om, at det er et kæmpe arbejde. Selvfølgelig vil man kunne kopiere fra andre spillere, altså. Men det er ikke lige sådan for hvem som helst at lave et spil som det her. Så mulighederne er der, men det betyder ikke, at det nødvendigvis er nemt at skabe det her. Ja, jeg forlader det her. Jeg har brugt cirka 3 minutter af min sparktid. Og det tror jeg, det bliver afslutningen på min demonstration nu.